Nu er vi kommet til det, vores værelser, som man som udgangspunkt deler med en roomie, hvis man er under 25. Man har stadigvæk sit eget sengetøj og dyne og hovedpude og egen håndklæder. Men ellers er der skabe, man deler. Man har selvfølgelig hver sit skab, men man deler det. Det er sådan, når man deler værelse med en roomie, så skal man jo huske, at der er enormt meget respekt for hinanden. Det vil sige, at man skal være god til at respektere i forhold til, når man kommer hjem om aftenen. Være god til at få lavet nogle regler omkring det her. Det er også sådan, der skal gøres rent til hver onsdag. Og der skal man finde en eller anden naturlig rytme. Skiftes man, eller gør man det samme? Så det handler om at have enormt meget respekt for den, man bor sammen med. Man skal selvfølgelig være indstillet på, når man har en roomie, at det er vigtigt, at man er lidt socialt anlagt. Dertil skal siges, at man har også stor mulighed for at have noget alenetid. Og det er igen det der med at respektere hinanden med at sige, at så går jeg måske lige en tur, hvis jeg har behov for at være alene. Og for nogle er det rigtig rart, at man har en at bo sammen med. For andre kan det være lidt mere svært. Og det er jo en balance at finde ud af, hvordan skal vi få det her til at fungere indbyrdes.